I Planet er vi et dynamisk team af arkitekter, ingeniører og bygningskonstruktører. Vi har i 40 år specialiseret os i at rådgive om renovering, optimering og transformation, med en mission om at passe godt på de bygninger, der allerede står. Vi rådgiver andels- og ejerforeninger samt professionelle, almene og offentlige bygherrer, og vi sikrer langtidsholdbare løsninger gennem en helhedsorienteret tilgang. Vi har en bred faglighed inden for renovering af blandt andet klimaskærm, BVS-projekter, etablering af altaner og tagrolier. Derudover så tilbyder vi energimærkning, brandtjek og udarbejdelse af vedligeholdsplaner. Vi kan bare tage alle opgaver og udfordringer af byggeteknisk karakter, som vores kunder måtte stå overfor. Byggeprojekter har mange nuancer. Som rådgiver er det vores rolle at bevare overblikket, sikre fremdriften og varetage bygherres interesse. Vi fungerer som bindeled mellem dig som kunde og projektets øvrige aktører, og har ansvaret for, at projektet realiseres inden for de rammer som aftalt. I Planet er vi innovative i vores tilgang til opgaver og løsninger, og det er en drivende kraft i virksomhedens udvikling i form af digitalisering, anvendelse af ny viden, AI og teknologi. Udgangspunktet for mange af vores projekter og relationer er vores arbejde med vedligeholdsplaner. Det giver både os og vores kunder et godt overblik over kommende projekter og muligheden for at prioritere dem. For 10 år siden var vi en af de første i markedet til at digitalisere netop vedligeholdsplaner med fokus på det. Et solidt forarbejde er fundamentet for et hvert projekt, og her spiller brugerundersøgelser ind som en central rolle. Som en vigtig del af vores indledende rådgivning hjælper de med at afdække behov, udfordringer og samtidig engagere de beboerne i dialogen omkring fremtidige ændringer. Undersøgelserne giver værdifuld indsigt i mønstre og danner grundlag for de gode beslutninger, der både styrker projektet og øger beboertilfredsheden. Effektiv kommunikation er en nøglefaktor på lige fod med alt andet, der indgår i vores rådgivning. Med vores digitale opslagstavle procesplaner gør vi information om byggeprojekterne let tilgængelige for beboerne i de ejendomme, vi renoverer. Det giver os mulighed for at besvare en masse spørgsmål på forhånd og holde beboerne orienteret efterhånden, som projektet skrider frem. Det er vores erfaring, at denne gennemsigtighed skaber tryghed og ro. For os handler rådgivning om mere end bare byggeteknik. Det handler om god proces, om klar kommunikation og det gode samarbejde, og så selvfølgelig også de langvarige relationer. I Planet tager vi ansvar, både for vores fag og for vores klode. Derfor arbejder vi for at transformere og bevare på en måde, så de bygninger, der allerede står, får så langt et liv som muligt.